Altså, jeg kom herned den 8. oktober. Om morgenen, faktisk. Og egentlig hovedsageligt, fordi min veninde, som jeg er her sammen med, vi havde snakket om, at det kunne være meget fedt at prøve på en eller anden måde at få en bedre forståelse af, hvad det er, hvad flygtninge går igennem på deres rejse til f.eks. Danmark eller til Sverige. Både hvad er det for nogle mennesker, der flygter, men også hvad er sådan nogle af de der sådan, fristet til at sige dagligdagsproblemer, men de problemer, som vi glemmer, at det står de også med. For eksempel sådan noget med at få adgang til deres egen penge og sådan nogle ting, og alle de sygdomme, de får med sig på vejen og sådan noget. Og så blev det sådan lidt et valg, hvor man så skulle tage hen. Og vi snakkede om at tage til Ungarn, hvis man sådan virkelig skulle tage til brandpunktet. Men kom også frem til, i det jeg er i gang med at skrive min bachelor, at det var måske ikke tidspunktet at gøre det på, hvis man blev anholdt, ville det være ret nederen. Og så var vi andre steder. Der var også et projekt i Slovenien, som var rigtig fint, hvor man prøvede at holde grænserne åbne ved simpelthen at stille aktivister op på grænsen. Fordi de må ikke lukke grænsen for europæere. Så hvis grænsen bare blev fyldt med europæere, så kunne de teknisk set ikke lukke den. Men så blev det her faktisk fordi, at vi hørte om steder som det her, altså sådan om forskellige squats og forskellige projekter, hvor man rent faktisk sørger for at huse dem lidt længere tid, altså i en periode, hvor man både kan tilbyde dem en læge, og man kan tilbyde dem mad og sådan nogle ting. Så hvis vi rent faktisk ville i kontakt med dem på en måde, hvor vi kunne prøve at få deres historie og det de oplever, og prøve at leve ligesom de gør, det gør vi overhovedet ikke, men altså spise det samme mad, stå op på samme tid, sove på samme måde og sådan nogle ting. Og så var det en ret oplagt mulighed ligesom at tage hertil. Så var vi allerede faktisk den aften med op at hente nogle familier tilbage, hvor vi jo så gik og snakkede med dem tilbage. Der var nogle enkelte, der kunne lidt engelsk, og man sådan spurgte dem, hvor I er fra, og det var sådan, og på det, så var det sådan nærmest spændende, hvilket faktisk er sådan lidt tankevækkende, synes jeg, at man sådan var sådan helt, wow, ej, hvor spændende. Men så kom man lige pludselig sådan og snakke lidt dybere med dem, og ja, vi så en masse videoer, blandt andet deres børn og deres familier derhjemme, hvor de sådan pegede for eksempel og sagde, det er min mor, som er i Sverige, det er min søster, der er i Afghanistan, det er min far, han er skudt, og alle de her ting. Og det gør virkelig et indtryk på en, og det er sindssygt svært at finde ud af at reagere på, og de bliver ved med at sige, jamen det er fint nok, fordi for dem er det hverdag, at der er familiemedlemmer, de er jo alle der er på vej væk, har jo mistet nogen, ikke? Men det er sindssygt svært at sætte sig ind i, og det er enormt svært at reagere på. Og så vil de gerne se billeder fra ens egen familie, så jeg har også siddet og vist dem billeder af min familie. Og det der med, sådan, så viser man sådan nogle billeder, hvor man bare tænker, okay, min familie bor i et hus og har en kæmpe bil og tjener virkelig gode penge, har aldrig haft de her problemer. Så det er sådan, faktisk lidt sådan både en ubehagelig følelse af, jeg er faktisk sådan lidt flov over at være fra Vesten, eller jeg har sådan et wow, vi skylder jeg meget, altså. Så sådan meget ydmygt, men sindssygt spændende og helt vildt hårdt på en gang. Ja. Problemet er jo, at lige nu, der er det jo virkelig mafiastyret. Det er kun bander, der guider dem igennem det. Det er dem, der sørger for, at de får papirer, den personlige papirer. Det er dem, der sørger for at fortælle dem, hvor de skal tage hen. Der er for eksempel også den plads, vi er oppe og hente på dem om aftenen. Der står de der også. Altså, de har styr på dem hele tiden. De er de første, de kommer til at snakke med. De har aftaler hjemmefra om, at de bliver hentet og får nogle papirer, og så betaler de mange penge. Så får de en eller anden her, der godt at tage hen og tage den her vej og sådan noget. De fleste, de tager jo fra Afghanistan og så til Iran, og så tager de igennem Tyrkiet. Og de har nogen i hvert land. Nogle bander, der på en eller anden måde står der. Men det er ligesom en serie, altså, og det er virkelig ikke for at lave sjov med det, men sådan en serie rejsebureauer. Jamen fuldstændig. Altså, så kan man ligesom vælge bande Jamen, det er A der. eller B altså, og C, og så har de hele pakken. De har nemlig hele pakken. Det er sådan et... Kæft, mand. Og de betaler, altså... Når man sådan tænker over, hvor få penge de har, altså. Ja. De betaler virkelig mange penge. Jeg tror også, der er rigtig mange, der er blevet snydt her. Men for eksempel i Grækenland bliver de også snydt med billetpriserne. Vi havde for eksempel en familie, der i går, vi nåede ikke at få stoppet dem, selv gik op og købte billetter, som så betalte 40 euro per voksenbillet. Og de er alligevel 7 voksne. Så det er virkelig mange penge for dem. Men egentlig så koster billetterne kun mellem 25 og 30 euro. Og det er også de næste lande, de skal igennem herfra. Der er rigtig mange af dem, så kan man sådan se, der vitterligt kommer angst i øjnene på dem, når de tager afsted, så de kan smile i 5 dage. Blandt andet den familie, jeg gerne vil ned og sige farvel til. Ja. Smile i 5 dage, og så den dag, hvor de rejser, så er de bare... Jeg ved ikke, altså noget af det, jeg tror egentlig, der rammer dem hårdt, men det er også noget af det, der har ramt mig hårdt, fordi jeg synes nogle gange for eksempel her, at det hele det bliver meget pragmatisk. Det handler meget om at give dem noget tøj og noget mad, men ikke så meget at snakke med dem. Men det er også noget, som jeg faktisk også synes har været ret interessant ved det her med, at vi gør det på forskellige måder, men fordi Grækenland selv er så super presset, så man har ligesom ikke selv overskud til at have helt vildt mange følelser uden på tøjet, fordi at man er super presset derhjemme også. Man har heller ingen penge derhjemme. Man bor muligvis sammen med 5 andre i en lille bitte lejlighed.
Man kan heller ikke gå ned, vi skulle prøve at hæve penge i en ATM i dag, og vi måtte gå til 7 forskellige, før vi fandt en, der havde penge. Altså det er sådan, så de er også presset. Altså det er sådan, ja, men så de gør det på en anden måde. Det er stort, at de overhovedet kan holde det her kørende, og så kan holde sig selv kørende samtidig, egentlig. Vi har fokuseret helt vildt meget på det der med bare at være sammen med dem, og være her sammen med dem på deres vilkår, eller hvad man skal sige. Og sådan det der med at sidde og spise mad med dem, hvilket er ret stort at få lov til, særligt som kvinde, fordi det ikke er normalt, at mænd og kvinder spiser sammen i Afghanistan. Men det har vi sådan fået lov til, og det har været noget af det, vi har fokuseret på, sådan at skabe sådan en tillidsbånd, og det der med sådan at vise, at der er rent faktisk nogle mennesker her, som vildt gerne vil hjælpe jer, og som også synes, det her det er super uretfærdigt, som ikke bare vil være et nyt opholdssted for jer på vejen, men som vitterligt gerne vil prøve at gøre noget, og særligt også for børnene. Altså sådan sidde og tegne med dem, og sidde og lytte med dem, og kysse og kramme dem, når de har brug for det og sådan nogle ting. Kan du helt kort forklare det der med, hvorfor det kan være et problem at filme dem? Det kan være et problem at filme dem, fordi at de teknisk set ikke må være her i landet, uden at blive registreret. Så når de kommer til Grækenland, så skal de teknisk set alle sammen registreres her og søge asyl herfra. Så dem, der er her, de bliver jo ikke registreret her. De bliver jo ikke opdaget af myndighederne, de flyder bare igennem landet. Men hvis de bliver filmet, så kan det, og jeg tror ikke, det sker, så kan de teknisk set blive sendt tilbage til Grækenland. Det er ting nummer 1. Ting nummer 2, det er, at de her mennesker, de er vildt bange for det at blive sendt tilbage, fordi at hvis man har flygtet ud af sit land, det giver dødsstraf. Så hvis det bliver opdaget på en eller anden måde, deres ansigter på en video her fra Grækenland, og de så senere bliver set hjemme i deres eget land, fordi de er blevet sendt hjem, så bliver de skudt på stedet. Så det er for sådan at beskytte deres egen, altså det er jo ren overlevelse.